Nu er jeg ved at gøre klar til at tage ud og tage nogle stålbilleder med mit GoPro-kamera. Og kameraet skal selvfølgelig holdes stille til stativ. Og stålbillederne, det er, hvor man tager et piskeris eller et eller andet andet. Jeg har fået fat i sådan en kugle til noget med marsvin med mad i, eller den er faktisk rigtig god. Så sætter man det i en kæde eller en hængesnor eller et eller andet. Og når man har fået skilt det stål ud med og kommet ind i piskeriset, så stormlighter eller et eller andet og sætter ild til det. Og så svinger man bare rundt. Og selvfølgelig, når man laver dem, så er det vigtigste sikkerhed. Altså stedet nede ved vandet eller noget, hvor der ikke kan gå ild til noget. Eller i hvert fald et sted, hvor det har regnet, eller mens det regner. Jeg har taget mange billeder, hvor det regner. Eller lige har løs regnet. Og med sikkerhed selvfølgelig også pas på mennesker og dyr. Og pas på sig selv også. Så jeg har og en hættebluse. Kasket har jeg også på. Sikkerhedsbriller. Meget vigtigt. Sikkerhedshandsker. Man skal på sig selv, når man er derude. Og pas på, at der ikke går ild. Jeg har prøvet stålhusbilleder en gang med lys også. Det vil jeg lige ud og prøve igen. Lad os sætte dem her på. Nu skal det svinges med rundt.